god spidskålsalat her. Tænker jeg bare, at vi skal have ærter, mormor dressing. Skal vi på grillen have lidt grillet grøn asparges nede i, så det er bare derudad. Så bare en lille dressing til den salat der. Fløde. Godt med citron. Lille bitte smule salt skal der i. Og så bare lidt florsukker. Det er som mormor har tænkt det. Fedt, sødt, surt. Det er hele pakken. Den kommer her til den her grillede smag, grønne asparges. Fint snittet spidskål, grønne ærter. Det kan ikke gå galt. Så en lille smule mynteblad fra haven. Til sidst på, så får man det her ærter og mynte. Og så sådan en sur sød fløde. Det er så på grund af syren her i fløden, så får ærterne en lille smule, så den får sådan en dejlig konsistens. Så det er bare her. På med den. Bare godt med mynte. Bare lidt groft snittet her, det er nogle tynde stilke. Sådan der. Mynten ud over, og så bare lige vende lidt rundt her. Så får man lidt grillsmag, man får mynten fra haven. Spidskål. Det bliver ikke meget bedre. Så er det sgu sommer. Fin lille sletvar her. Den kommer bare helt på grillen. Så giver den lidt grill, så den får lidt hård varme. Og så dækker den med krydderurter derinde, skruer lidt ned for varmen på grillen, sørger for, at den ikke får for høj varme, så fisken selvfølgelig bliver kedelig og tør. Og så skulle det gerne være helt, helt perfekt. Bum, der er en lille hale, der stikker ud, og det klarer vi nok. Nu står den der, og den er ved at få lidt farve, så skal den også bare have lidt at leve af herinde. Jo. Den her. Der bener her. Bum. Rosmarin må gerne komme lidt her ned i, det gør mig ingenting. Får vi lidt den der brændte rosmarin smag op igennem. Se om den har det godt, min lille ven her. Den har fået den der fine varme nedunder. Og den er også ved at være derovre på. Jeg tror helt sikkert, at den trækker færdig. Jeg tænker bare at prøve at glide den herovre på, og så i hvert fald få nogle pæne stykker fisk ud af det til min ret her med spidskålen. Lidt roligt, sådan der. Bum. Så tænker jeg bare at se, om jeg ikke kan. Bum. Bare alle de her gode safter her, mens den stadig er varm og suger alt det her saft her, skal vi ud og have den serveret. Og se her. Se. Også bare det her skind her. Vi har lige fået den her. Hæftigt dejligt. Bare en lille smule den her grillede skindsmag, og det er helt sprødt. Og så her. Bare fisken lige til at pille af her. Til vores ret. Prøv at høre her engang. Bare det her. Super. Så bare de her urter, der har ligget derinde sammen med, der bare har ligget og hygget sig. De har så ligget op på topsiden, så smider jeg dem bare op på den side, jeg lige har skåret op her. Og det har grillet citron ud over. Så tænker jeg bare at lave nogle gode flager her. Og se her. Man kan virkelig se, altså, hvis den har fået for meget, så mister den ligesom den her klarhed, og så bliver det mat og kedeligt. Det her, det er ja, så meget sjovt. Så sammen med her, der kommer den her citronverbena, som bare giver sådan en lethed, og sammen med ærter og mynte. Så det er næsten altså en dessert, havde han altså. Det er virkelig småset og lækkert. Så jeg tror bare, jeg laver nogle store, fine flager af pikvaren her. Jeg skal lige bruge her. Lige løfte det her af. Se sådan her. Så lægger vi bare de her fine flager.
fine flager fisk heroppe i. Sådan der. Sådan der. Yes, den her ret. Helt grillet pikvar, citron og krydderurter ved. Spidskålsalat med en god mormordressing, friske ærter og grillet grønne asparges. Så er der ikke et øje til.